Efter disse overskrifter, velkommen til en lidt speciel udgave af 17 Finans, hvor Mette Simonsen og jeg i dag i den næste time vil grave dybt ned i denne Rangvid rapport, der er kommet. I dag vi får besøg af Jesper Rangvid selv, men sandelig også andre. Ja, vi får også besøg af Henning Kruse, Carsten Ræh, Jørgen Astrup og Jesper Berg. Men lad os lige først se, for den her Rangvid-rapport, som kom i dag, er jo den, som regeringen bestilte for halvandet år siden, for at få en analyse af den danske finanskrise og instrumenter til at undgå en ny en i fremtiden. Og lad os først lige se, hvordan Rangvid-rapporten fordeler ansvaret for krisens dybde. Der er politikerne, der førte en lempelig finanspolitik, da de burde have strammet op. Der er finanssektoren, som ikke var varsom nok i deres kreditgivning. Så er der myndighederne, Nationalbanken og Finanstilsynet, hvor Nationalbanken få måneder inden Roskilde Banks krak forsikrede, at de danske banker var sunde og raske. Og så var der os alle sammen, os forbrugere, som i en ros og optimisme troede, at vi kunne få råd til det hele. Således nogle af de indledende overskrifter på denne rapport, der er kommet i dag, og som historikerne formentlig vil bruge fremover for at beskrive den indtil videre korte, men meget, skal vi sige, heftige periode i Danmarks historien. I dag, i disse dage, er det 5 år siden vores finanskrise sådan cirka brød ud, og vi har foreløbig tabt 400 milliarder kroner på den. Rapportens forfatter, Jesper Rangvid, er med os. Du har en travl dag. Tak fordi du har taget dig tid til at komme her, Jesper Rangvid. Nu viste Mette Simonsen jo lige, at der nærmest er sådan 4 lag, man kan beskylde. Der er det politiske niveau, der er det kontrollerende niveau, så er det finanssektoren, og så er det alle os andre, der lånte pengene, vel at mærke. På det øverste niveau, det politiske, Folketinget, på det lovgivningsmæssige, hvad kritiserer I der? Ja, må jeg starte med at sige, at I glemmer næsten et af dem, fordi der er mange, og det er jo det internationale. Så der kommer også en hel del fra os udefra, så jeg vil næsten sige, at der er 5. Men hvis vi starter med politiske, altså netop hvad gjorde man i Danmark politisk, jamen det vi peger på, det er, at finanspolitikken i årene inden krisen, den var for løs. Og det betyder, jamen det er jo basalt set, at der blev brugt for mange penge i det offentlige i årene inden krisen. Altså det vi normalt ser, og det vi har set gennem tiderne, det er, at når der er rigtig meget gang i økonomien, jamen så hjælper finanspolitikken den ligesom til at lidt dæmper på. Og når der er ikke så meget gang i økonomien, jamen så er finanspolitikken, den skubber sig til, at der kommer lidt mere i gang. Det vi så i årene inden krisen, det var det fuldstændig modsatte. Det var, at der var jo rigtig meget, der var meget gang i økonomien, men det finanspolitikken gjorde, det var faktisk, at den gjorde, at der kom endnu mere gang i økonomien. Og det synes vi er uheldigt. Kan man som økonom, som professor, sådan noget her, gisne om, hvorfor politikerne reagerer sådan? Er det fordi, de vil tækkes befolkningen at gøre gode tider bedre? Det vil jeg jo ikke sidde og vurdere på. Det tør jeg ikke vurdere. Hvad skulle motivet være? Jamen, det, er jo, det, der i hvert fald er vigtigt at sige, det var jo, at vi troede alle sammen på, at tiderne de var gode, og især, at de blev ved med at blive gode. Og det gjorde politikerne nok også. De troede nok også, at der var kommentarer omkring, at man skulle skrive lærebøgerne om, var der nogen, der sagde. Der var kommentarer omkring, at man kunne købe hele verden. Altså, der var sådan forskellige typer af kommentarer om, at vi kan rigtig, rigtig, rigtig meget. Og hvis man tror på, at vi kan rigtig, rigtig, rigtig meget, jamen, så er man måske også lidt, måske ikke helt så tilbageholdende, som man måske egentlig burde være, politikere og alle os andre. Men Jesper Rangvid, nu har vi jo talt om udlandet, som vi havde udladt, og myndighederne og politikerne og forbrugerne, men hvad med jer økonomer? Fordi jeg kan ikke huske, at I ikke også talte om, at det var en ny økonomisk dagsorden, der var. Det vil jeg så skynde mig at sige. Det var der nogen, der gjorde. Det var der også andre, der ikke gjorde. Men det, der ligger i de spørgsmål, det var, råbte vi højt nok? Ikke? Og der kan man jo sige, det tror jeg, der er rigtigt, at det gjorde vi nok ikke. Men det, der er, ligesom, hvorfor gjorde vi så ikke det? Jamen, det tror jeg jo er fordi, at det var svært at forudse finanskrisen. Det var simpelthen svært. Man troede på, at man havde styr på risiko. Man troede på mange ting, og det var svært at forudse finanskrisen. Og det var også svært for os at forudse finanskrisen. Så er det klart, nu skal vi jo lære af det. Så næste gang, så skal vi nok prøve at råbe lidt højere. Men det var svært for os alle sammen at se det på det tidspunkt. Men for eksempel vores ejendomme voksede jo derfra 2-3 stykker og så op til 5-6 stykker, det er ikke ret mange år, næsten 100% eller omkring 100%. Vores ejendomme blev fordoblet i værdi. Det er meget bekendt, ikke set i mange, mange år. Og der skulle man tro, at folk som jer, der havde indsigt og historisk overblik, siger, at det her er altså så usædvanligt, at det enten er en ny epoke i verdenshistorien, eller også er det noget, der er rivravende galt. Ja. Nå, men jeg tror, jamen, der var mange, der råbte advarselstegn omkring mange ting. Der var mange økonomer, der råbte advarselstegn omkring finanspolitikken dengang.
Der var mange økonomer, som råbte advarselstegn omkring boligpriserne. Der var mange økonomer, som råbte advarselstegn omkring forskellige delelementer. Men det, der ligesom er det største store spørgsmål, så vi finanskrisen komme, og råbte vi så højt, at vi ligesom siger, jamen der er så mange elementer, der gør, at det bliver så slemt, som det blev. Jamen det var ikke det, vi så. Vi så nogle af delelementerne, og dem råbte vi om, men vi så måske ikke hele samspillet, og hvordan det kunne udløse sig. Har den her krise fået jer til at få øje på nogle nye tegn, altså nogle nye ting, der kan være tegn på en krise, der kommer? Jamen, altså det du kan sige, det synes, altså efter krisen, der er jo kommet en mængde regulering. Ikke? Altså det, man har lært meget af krisen. Det mener jeg, vi alle sammen har, økonomer har, og myndigheder har, og husholdninger har, og alle tror jeg, der har lært meget af krisen. Og den lærdom, jamen det er jo sådan, hvordan skal vi ligesom stramme op efterfølgende, så vi prøver på en eller anden måde at undgå at komme i hvert fald i den fuldstændig samme situation igen. Og det tror jeg da, at vi har lært meget omkring og strammet op efterfølgende på den måde. Hvis vi går på niveauet under det politiske og ned på det, der hedder regulering, styring, finanstilsyn, Nationalbanken, alt sådan noget der. Hvad siger I så om dem i rapporten? Altså, vi siger nogle af de samme ting, og nogle af de ting. Vi snakker Finanstilsynet først, så siger vi, at det er rigtigt, at Finanstilsynet de manglede nogle redskaber. Altså nogle af de redskaber, som Finanstilsynet efter krisen har fået, dem havde de ikke dengang. Som for eksempel hvad? For eksempel en tilsynsdiamant. Altså en tilsynsdiamant, det er noget, som sætter grænser for, hvor meget kan udlånet vokse i et institut, hvor stor må et indlånsunderskud være, hvor meget må man låne ud til bolig, boligspekulanter, hvis vi nu bare bruger det ord, der vil sætte nogle grænser for, hvor meget risiko kan bygges op i et pengeinstitut. Det er noget, man har givet tilsynet efter krisen, altså en lærdom om, at det var simpelthen et redskab, der manglede. Og så er det jo svært at kritisere tilsynet for, at de ikke brugte det redskab, fordi de havde det ikke. Men gjorde tilsynet jo noget der i sommeren 8, altså hvor det hele begynder at rappe? Ja, men når det så er sagt, så siger vi også, jamen altså, der var jo nogle ting, de kunne gøre. Og de kunne måske godt have trukket den lidt længere. De kunne godt have brudt nogle flere grænser af, og de var måske lidt for mekaniske. Så vi siger, at der er nogle ting, som jeg synes, det ville være forkert at beskylde dem for, fordi de kunne det ikke. På den anden side, så kunne de måske godt have gjort lidt mere. Hvad var det for nogle grænser, de skulle have prøvet af? Jamen, altså det, nu begynder vi jo så at gå ned i det lidt mere tekniske der, ikke? Men altså, nogle af de grænser, det er, at man stiller i det, man kalder et solvensbehov til et institut, og det betyder ligesom, hvor meget kapital skal de holde ned på kistebunden. Og den måde, hvor meget fedt skal banken have? Meget fedt skal banken have på kroppen, ikke? Og den måde, man ligesom regner det ud på, jamen, der kunne man godt tage det, hvordan regner man det ud? Og der siger vi så, at der kunne man simpelthen godt have regnet det ud lidt hårdere, ikke? Altså, så selvom tiderne var gode, og det er svært at se risici, det er noget, der har betydning for, hvor meget kapital man skal holde, så siger vi, at man kunne måske godt have prøvet at trække grænserne lidt længere, sådan at man netop havde sagt til dem, at I skal holde lidt mere kapital. Hvad med det enorme indlånsunderskud, der var? Ja, det er sådan at, lige præcis. For det er sådan noget af det, hvor man siger, der peger vi både på Finanstilsynet og Nationalbanken og siger, jamen altså det indlånsunderskud, det viser sig helt tydeligvis at skabe nogle problemer. Og det blev jo skabt meget hurtigt. Vi havde ikke et indlånsunderskud i 2002 og 3 og i 7-8 styks. Jamen så havde vi meget, meget stort, over 600 milliarder indlånsunderskud. Så det kom hurtigere pludselig, og det var noget usædvanligt. Og der må man nok sige, det havde man nok ikke fokus på. Altså det, man jo troede dengang, det var, at en bank kan altid låne penge. Så hvis en bank har behov for penge, jamen så kan den bare gå til en anden bank, som nok har nogle penge, den kan låne. Og det vi så, det var pludselig, at det var ikke muligt under krisen. Så det vi siger omkring både tilsynet og Nationalbanken, det var, at man havde nok ikke fokus nok på det, vi kalder likviditetsrisiko, og det er det her. Jesper Rangvid, i sommeren 08, lige før det hele bryder løs, der noterer Nationalbanken, at de danske pengeinstitutter er i god stand. Ja. Og så er det så, at vi får i slutningen af august, tror jeg, det er Roskilde Bank, det er en stor bank, der ryger der, og forinden har der været et lille tegn omkring, tror jeg nok, Bank Trelleborg. Men det vil sige, at man på det tidspunkt ikke tolkede de der små, eller de der enkeltstående begivenheder, Trelleborg og Roskilde, som egentlig, skal vi sige, forvarsler om noget større. Ja, det er helt præcis det, du siger der. Altså det, man troede på det tidspunkt, det var, at hvis der kom en enkelt bank, så klarer vi den, så at sige. Der kan også komme to, og der kan også komme tre. Det bliver ikke et problem for økonomien, det bliver ikke et problem for hele systemet. Det var forventningen, eller sagt på helt præcist, det var Nationalbankens forventning der i løbet af forsommeren. Men kunne man ikke, det er der vi, der ikke har forstand på sådan noget, spørger, er der ikke, vil sige, det fælder Roskilde Bank, de symptomer banken er led af, var de ikke så systemiske, at man kunne se dem andre steder, når Finanstilsynet nu kom på besøg rundt omkring? Jamen, altså, jeg tror, det er meget vigtigt at skelne mellem den gruppe af banker, som i dag er faldet og ikke er der længere, og så alle de andre banker.
Nogle af de ting, du beskriver omkring Roskilde Bank, jamen de gjorde sig jo gældende også for andre banker, der har faldet. Netop. Og der, når man sidder og kigger på det i dag, så tænker man, at det kunne kun gå én vej. Men det var trods alt en lille del. Altså de antallet af banker, der er faldet i Danmark, det svarer til 6% af den samlede banker. Det er jo ikke en meget, meget stor del. Det er en lille del. Det er 6%. Og det var lidt det, Nationalbanken sagde. Det var, at der kunne godt komme, at der kommer nogle enkelte banker, men det bliver ikke et problem for samfundsøkonomien. Der, hvor det bliver et problem for samfundsøkonomien, jamen det er, da man så begynder at få Lehman Brothers og andre ting, som gør jo ligesom, at hele systemet, både det internationale og det danske, det smelter fuldstændig sammen. Så er det bliver et problem, ikke bare for en enkelt eller to eller måske fem banker, men simpelthen for hele banksektoren, og så er det, at man må gøre noget drastisk med bankpakker. Jeg ved ikke, om vi, tiden går hurtigt, og vi skal nå andre gæster også gå og kigge lidt på, og du må undskylde, at det TV er karakteriseret en vis overfladeskhed, men jeg kan anbefale eventuelt interesserede seere i at gennemgå de 488 tætskrevne sider, som dit udvalg har forelagt i dag. Om vi skulle se på noget af det, I så anbefaler. Mm-hmm. Og noget af det, I anbefaler, er blandt andet, hvis jeg skal finde mit papir her, at det er altså nogle anbefalinger, der handler om, hvordan man kan undgå lige så dybe kriser i fremtiden. For eksempel kan man ophæve den fastfrysning, der er af ejendomsværdiskatten herhjemme, men det skal siges, at det har politikerne, i hvert fald regeringen, allerede skudt ned det punkt. Så anbefaler Rangvidudvalget, at man fastholder en skærpet finansiel lovgivning, altså især omkring kreditter, banker osv. Udvalget anbefaler også en bedre mulighed for Finanstilsynet for at køre et såkaldt kreditregister. Man anbefaler et forbud mod salgsbonus til investeringsrådgiver. Det vil sige, at de mennesker, der sidder i banken og sælger aktier og andre ting til os, og som i dag indtil i dag har fået penge for at gøre det af deres bank, de skal ikke have lov til at se en personlig fordel ved at prakke os noget på ærmet. Og så kritiserer Rangvidudvalget Nationalbankens rolle op til finanskrisen. Det har vi kort været inde på. Udover anbefalingerne. Det er vi nemlig, jeg skulle lige nævne det. Ja. Skal vi ikke lige tage anbefalingerne? No. Væk med loftet for ejendomsværdibeskatningen. Hvorfor det? Det er fordi, at når vi har sådan en stop for ejendomsværdiskatten, så betyder det, at boligpriserne de svinger mere, end de ellers ville gøre. Så det vil sige, at når boligpriserne stiger, jamen så gør det her skat, stop. Det gør altså, at boligpriserne de begynder at stige endnu mere, og når boligpriserne de falder, så gør det her skattestop altså, at boligpriserne de falder endnu mere, og det skaber ustabilitet. Men hvorfor anbefaler I det, når I ved, at det politisk ikke kan lade sig gøre før allertidligst i 2020? Jamen det er jo fordi, vi synes, det er rigtigt. Og så må vi jo så se, det der jeg tror, der er vigtigt at bide mærke i, det er, at det, som ministerierne siger i rapporten, det er ikke, at de synes, det er en dårlig idé. Det, de siger i rapporten, det er, at det er et politisk forlig om ikke at gøre det før 2020. Så der bliver sådan set ikke taget stilling til, om det er en god eller en dårlig idé, men de siger, at der er indgået et forlig, og det vil man selvfølgelig ikke ændre før 2020. Og så mener I også, at vi skal blive ved med at holde et stramt greb om de finansielle institutioner herhjemme. Og du har nævnt, at Finanstilsynet skal have bedre muligheder for at kigge ned i bøgerne. Men gælder det kredit også? Gælder det enhver form, skal vi sige, for frie penge i markedet, der skal følges mere nøje? Jamen, altså det vi siger, det er, fordi noget, en af de årsager, som vi mener, der var til finanskrisen, det var, at reguleringen den blev lempet inden krisen. Igen, tiderne var gode, man ser ikke risiko, og så lemper man reguleringen. Så kommer krisen, og nu strammer man sig op på reguleringen. Og det er jo ærgerligt, at man, når det går godt, så lemper man, og når det så faktisk egentlig gør rigtig ondt efter krisen, så begynder man at stramme op. Og der tror vi, at vi siger, at det, der er vigtigt, det er, at vi siger, at når det begynder at gå godt næste gang, så skal det altså holdes fast. Nu må I altså ikke, det må I altså ikke lempe igen næste gang. Det må I simpelthen ikke. I skal holde fast. Og det er det, vi siger. Hvis jeg sad i bankverdenen, så ville jeg jo lige nu sidde og fiske efter, at man så kunne tolke det, du sagde, til at man skulle vente med de her stramninger, til det går lidt bedre igen. Nej, det siger jeg under ingen omstændighed. Vi siger, at de ting, som de stramninger, som der er taget, det synes vi er klart fornuftige, og vi synes ikke, at man er gået for langt endnu. Og vi synes heller ikke, at de forslag, vi kommer med, det synes vi heller ikke gør, at man går for langt. Det er klart, der skal altid være en balance. Det er meget, meget vigtigt, at man ikke strammer for hårdt op, fordi det er jo vigtigt, at vi kan låne, når vi skal købe et hus, og en virksomhed den kan få et lån, når den skal lave en investering. Det er vigtigt, at der er adgang til kredit. Men det er altså også vigtigt, at vi har finansiel stabilitet. Og det er selvfølgelig noget med at finde balance et eller andet sted. Og så, vi skal lige nå også at bemærke, at det er jo relation til alle os, der går ind i banken som kunder, at I anbefaler simpelthen et forbud mod, at dem, der sælger meget ting i banken, værdipapirer, aktier, obligationer osv., at denne person ikke længere må få bonus for at sælge mig
noget. Er det, hvad er det for en mistro, I repræsenterer der? Ja. Hvis du nu kom ned til mig, og jeg var bankrådgiver, og du sagde, at jeg vil gerne have en sikker investering. Hvis jeg simpelthen tjener mig selv, Jesper Rangvid, tjener penge på at sælge dig noget, som er usikkert, så kunne det jo godt være, at det fik en vis indflydelse på, hvad jeg prøver at overtale dig til. Og det er det, vi simpelthen gerne vil undgå. Det, vi gerne vil have, det er, at den rådgivning, du får, når du kommer ned og investerer, den skal være så ret, så, som den overhovedet kan være, inden for selvfølgelig nogle grænser. Og det her med, at jeg personligt kan tjene penge, hvis jeg sælger lidt mere til dig, det synes vi er en uheldig incitament for mig i det her tilfælde. Overordnet, hvis vi må tillade os at bruge det udtryk, så har I vel jadet det, man kan sige, tivolisering af hele finanssektoren. Altså, I vil gerne kappe hovedet af, skal vi sige, de diverse typer. Er det det, det handler om? Som I sagde i starten, så er vores bud på indtil videre, hvad finanskrisen den har kostet, det er 400 milliarder. Det synes vi er mange penge, og det er jo kun i Danmark. Den har også været dyr i mange andre lande. Jeg synes, det er meget vigtigt, at vi lærer af det, så vi prøver at undgå at komme i hvert fald i samme situation igen. Jeg ser under ingen omstændigheder, at vi kan forhindre finanskriser altid fremover. Det mener jeg vil være naivt at sige. Men jeg synes, at den her krise den har afsløret nogle karakteristika, som jeg selvfølgelig synes, vi skal prøve at lære af. Og så forhåbentlig slipper for at skulle betale 400 milliarder en gang til. Kontrol, der har du, Jesper Rang, vi taler tid til at komme her på News. Tak skal du have for det. Og Rangvid-udvalget kritiserer Nationalbankens rolle op til finanskrisen. Nationalbanken, som i dag holdt pressemøde om dansk økonomi, undervurderede de risici, der opstod i nullerne fra 2005 til 2008. Voksede bankernes udlån dramatisk, alligevel skrev Nationalbanken dengang, at den danske finanssektor var robust. Og det var det, vi var inde på lige før. Men lad os lige høre, hvad Lars Rohde har at sige til det. De finansielle virksomheder er jo private virksomheder, så ansvaret er jo bestyrelser og direktioners i første omgang. Så har Finanstilsynet og Nationalbanken og myndighederne i øvrigt jo en rolle at spille her. Og hvis vi går ind i finanskrisen eller opløbet til det, så er der, som det også er påpeget i Rangvidudvalgets rapport, så kunne man jo identificere nogle svagheder, blandt andet et betydeligt indlånsunderskud, en kraftig vækst i kreditgivningen forud. Så der var sådan set både gule og røde lamper, der lyste forud for krisen. Men hvordan kunne det gå til, at Nationalbanken kunne sige til politikerne, at finanssektoren var robust? Ja, fordi det var opfattelsen, at finanssektoren var robust. Og at det var de svagheder, der var. Det var sådan enkelt institutter, som kunne komme i vanskeligheder, og som man kunne løse, som man havde løst dem i alle de foregående år, ved forskellige former for tiltag og nedlukning af pengeinstitutter. Det, der var den nye situation, det var et sammenfald af tre omstændigheder. Det første, det var, at den finansielle sektor var højgearet på det tidspunkt, havde haft en periode med stor udlånsvækst, at økonomien derudover var overophedet, og så kom det tredje om og stød, som vi nok ikke lige havde set komme, nemlig Lehman Brothers sammenbrud og tilfrysningen af de internationale kapitalmarkeder. Det er vel den cocktail, som for alvor sætter systemet under pres. Rangvid-rapporten, som altså blev præsenteret i formiddags og siden har fyldt rigtig meget i medierne, har altså en række analyser, en række kritikpunkter og en række anbefalinger også. Lad os lige se på nogle flere af kritikpunkterne. Ledelserne i de enkelte banker, i dem der krakkede, får en række hårde ord med på vejen, uduelige til kreditvurderinger, generelt inkompetente lyder det i rapporten fra nogle af bankerne. Men også landets største bank, Danske Bank, for kritik for dengang at have gjort sig vældig sårbar. Og så som sagt bliver Nationalbanken kritiseret for at have overvurderet bankernes robusthed lige op til, at det hele brød løs. Og at Finanstilsynet var for passivt, også op imod sommeren 08. Og så en kritik, der altså har rettet sig også på det politiske niveau imod den tidligere VK-regering for at føre en finanspolitik, der i lyset af, at det gik for bullrende kamre var alt for lempelig på det tidspunkt. Og så er der befolkningen, alle os andre, der generelt var alt for glade for at låne penge, og også en hel masse penge, vi ikke altid havde råd til at betale tilbage. Og det har haft en voldsom masse konsekvenser, og det har haft en række konsekvenser i vores land, som nogle af vores nabolande ikke har oplevet nær på samme måde. For eksempel at 62 banker har drejet nøglen om undervejs i de sidste 5 år. Fra begyndelsen af 8 og frem til i dag er 62 pengeinstitutter ophørt. 19 ophørt efter krav fra Finanstilsynet.
De lukkede pengeinstitutter udgjorde så i alt ganske vist gåseøjne kun 6,6% af de samlede bankforretninger i Danmark. Men det er altså nogle tal, i hvert fald hvad banklukninger angår, som vores nabolande ikke har. Og så vil jeg sige velkommen til dig, Henning Kruse. Du var jo den første bestyrelsesformand i Finansiel Stabilitet, da Finansiel Stabilitet blev skabt oven på ruinerne af Roskilde Bank, var jeg ved at sige. Men i hvert fald i halen på krakket i Roskilde Bank. Vil du ikke prøve at lægge ud med at fortælle, hvad det var for en banklandskab, du trådte ind i, da du sad i Finansiel Stabilitet og kiggede ud over det danske banklandskab? Jo, det ville jeg meget gerne prøve på. Det var, som lige er blevet nævnt, et landskab, der bestod af 60 flere pengeinstitutter, end vi har i dag, altså en reduktion med mere end en tredjedel. Det var et landskab, hvor bankerne havde haft rygvind i 15 år, og slet ikke havde sin forestillingsverden, at vinden kunne vende. Det var et landskab, hvor der var meget aggressive, meget ekspansive pengeinstitutter mellem dem. Og så var det frem for alt et landskab, hvor jeg ikke så, at nogen var så dårlige, som de senere viste sig at være. Der var sygdomme inde i bankerne, som vi andre ikke kunne se. Og hvordan som heller kan det være, ikke kunne se dem? Det kan man ikke se, fordi der er jo omgivet bankvæsen med meget høj grad af fortrolighed, og hvordan man sådan håndterer det internt i bankerne, det er ikke nemt for udenforstående at vide. Og man skulle faktisk ofte grave ganske dybt, inden man virkelig så, hvordan det hele var skruet sammen. Og det var for mig en meget stor overraskelse, og jeg tror vel også, man kan sige, at det var værre, end man de fleste havde forestillet sig. Men der var vel også sket et stemningsskifte i forhold til at være mere konkurrerende over for hinanden i årene op til finanskrisen? Fuldstændig rigtigt. Man havde en benhård konkurrence om vækst. Man havde nogle udlånsvækstrater, som ikke var set tidligere. Man havde nogle prissætninger, der var helt ude af proportion, hvor man stort set kunne få pengene uden kreditmarginal til pengeinstitutterne. Og det er klart, det førte til nogle uhensigtsmæssigheder, hvor man ikke tjente det, man skulle, og ikke havde orden i bøgerne i det omfang, man skulle osv. Har du et bud på, hvorfor så mange små og mellemstore banker lige pludselig fik sådan et vokseværk? Jamen, jeg er blevet spurgt uendelig mange gange, hvad årsagen var. Jeg vil sige, der er ikke en entydig årsag til det her. Det var en mentalitet, hvor alt kunne lade sig gøre. Alt voksede i værdi. Alt skulle med i en udvikling. Og det kombineret med, at man trådte det gode kredithåndværk lidt under fode og havde sælgerne i spidsen osv. osv. Og så krydret med en lang række andre ting. Altså knapt kompetente bestyrelser og direktioner i en række af disse institutter gjorde, at det her kunne lade sig gøre. Så det er en sammenfatning af rigtig mange ting, som jeg i øvrigt synes, Rangvidudvalget kommer forbilledligt rundt omkring. De får rørt ved stort set det hele. Men hvis vi dribler udenom alle de tekniske forklaringer, og bestyrelserne var ikke dygtige nok, og direktørerne havde for meget magt, og de var så også lønnet efter aktiekursen, og hvad ved jeg, graver man igennem al den der teknik, så er der nogen, der vil sige, at det hele handlede om grådighed. Det hele handlede om, at vi har sådan set penge nok, vi vil bare have endnu flere. Jo, men vi andre er vel også grådige på en eller anden måde, uden at det fører til det her resultat. Men bankerne kunne have haft et godt liv uden de tre sidste gear. Men sådan tror jeg ikke, hverken bankerne eller andre virksomheder er indrettet. Det drejer sig om at vækste, det drejer sig om at vinde markedsandel, det drejer sig om at positionere sig osv. osv. Sådan tror jeg, den menneskelige natur er. At det her så er gået for langt, det er lidt trist, og det er det, vi sidder og kigger på i dag. Men når man sidder herude på sidelinjen, så kan man jo godt få tanken, at en stribe bankdirektører blev ramt af kollektiv hjerneblødning i op gennem nullerne. Ja, det kan jeg da godt følge et stykke af vejen. Jeg tror bare, det for de små banker var svært at se, hvad der egentlig foregik i det store landskab. Fordi læg mærke til, at de store banker kom udenom det her. Man havde en bedre fornemmelse af, hvordan markedskræfterne fungerede. Det er nemmere at sidde og kigge på det fra et stort kreditkontor inde i København, end det måske er op fra Løkken. Men da I så i Finansiel Stabilitet overtager, skal vi sige, smertensbarnet og symbolet over alle, nemlig Roskilde Bank, og I går ind og åbner bøgerne, hvad vil du så nu næsten 5 år senere at sige, at I så? Først og fremmest. Hvis vi skal blive det her begravelsesbillede, som er tegnet så mange gange, så er det jo ikke så sjovt at dissekere et foretagende, som er bortgået.
Og det tror jeg, mange, der har prøvet sådan noget, vil kunne ikke genkende til. Det er dårligt at kigge på et dårligt liv. Og der var utrolig mange dårligdomme. Men det er det, ja, men der er utrolig mange dårligdomme inde i Roskilde Bank. Der var manglende sikkerheder, der var manglende ordenforskrifter, der var fokus på at vokse og sælge ting osv. osv. Så det som eksempel, og det er, der er nogle af de andre, der ligner dem. EBH Bank lignede dem bestemt. Og så er der nogen, der måske blev ramt lidt mere af noget, der kom udefra. Lad mig nævne Fionia. Jeg synes ikke, at det var der var ikke så mange dårligdomme, som der var i nogle af de andre. Meget forskelligt. Men hvordan vil du betegne det bankarbejde, der er lavet i de her banker? Dårligt. Dårligt, fordi man simpelthen ikke havde taget det ansvar i tilstrækkelig grad på sig, der ligger i at forvalte andre folks penge. Det kræver nogle særlige moralkodexen, høj etik. Det var der måske ikke altid helt til stede, for nu at sige det diplomatisk. Og det var vel egentlig også et opgør med fortiden? Det ved jeg ikke, om man kan sige et opgør med fortiden. Det skal jeg vel lige forstå, hvad du mener med det. jeg mener, at det er jo meget uvant at tænke sådan om en bankbranche, som plejer at vise ansvarlighed. Det er fuldstændig rigtigt. Den høje standard, som man måske har kendt i mange år, den var ligesom forsvundet. Der var nogen, der troede, at de kunne gå på vandet. Men det er der ikke så mange, der kan. Og det skal man være så meget bevidst. Henning Kruse, tak fordi du kom her. Vi hænger på hele stunden frem til kl. 18 i et gennemsyn og en analyse af det, som Rangvid-rapporten fortæller os i dag om de sidste 5 års økonomiske depression i Danmark. Og apropos det, så skal vi jo lige nu, hvor markederne er hen mod lukketid her, denne eftermiddag, Løkke Rostrup Lunde, lige høre, hvordan det er gået i dag. Jamen, det er gået sådan, at investorerne de har stået lidt på kanten af bassinet det meste af dagen og trippet lidt og kvide sig lidt ved at stikke tæerne i vandet. Men er man dog hoppet i og har så valgt at træde en lille smule vande frem til det møde, som altså foregår lige nu i den amerikanske centralbank, hvor vi får en melding fra i aften kl. 8, når centralbankchef Ben Bernanke går på talerstolen. Det er et møde, som man har ventet på i mange, mange måneder siden slutningen af maj. Faktisk er det blevet signaleret, at den amerikanske centralbank ville overveje at begynde at drosle ned på sine støtteopkøb af obligationer i den amerikanske økonomi. Og det er altså det, man forventer, at der vil ske i aften, at de vil melde ud, at man nu vil til at nedskalere den dosis af medicin, man har givet markedet rent økonomisk de seneste mange år. Det gør, at vi har haft et meget sådan, svagt marked i dag, men altså det C20-cap-indekset er ind med en stigning på 0,2%, og er dermed fuldt med de europæiske indeks, som også ligger med stigninger hele vejen rundt, mens de amerikanske indeks altså er åbnet 2 af dem med små fald, mens Nasdaq ligger faktisk relativt flat lige nu, mens vi altså venter på Ben Bernanke. Vi venter på amerikanerne. Tak for den melding. En af de bankkrak, der vagte allerstørst opmærksomhed, var krakket i Amagerbanken. Store udlån til erhvervsejendomme bragte banken ud i alvorlige problemer, og efter flere redningsforsøg drejede banken nøglen om den 6. februar 2011. Det, der bliver berørt ud over kunderne, det er naturligvis aktionærerne. Vi må antage, at de aktier, der er i fredags var 1,2 milliarder værd, at de er nul værd i dag. Vi må også antage, at en antaget, fordi det er jo en forløbig opgørelse, indtil man kender salget af banken og hvordan det går, så er det sådan, at der må også være tab for nogle af de ansvarlige lån, ikke mindst statens hybrid kernekapital, som det hedder helt præcist, men også en række simple kreditorer. Og en af dem, der jo skød penge ind i Amagerbanken, det var dig, Carsten Ræ. Du kom med dele af din pengetank, så vidt jeg husker, over 2 omgange. Ja. Og smed i noget i retning af 750 millioner kroner ind i Amagerbanken. Ja, tæt på det. Ja, hvad fik jeg til at gøre det? En opfattelse af, at landet havde det skidt, og jeg havde det i princippet alt for godt. Jeg havde scoret en temmelig pæn gevinst på at sælge den blå avis. Og så tænkte jeg, det var nok lige lidt, inden jeg skulle bruge alle de penge, så hvad med at hjælpe dem derude? Men du må på en eller anden måde have fundet rådgivning omkring det. Bad du ikke om at kigge i bøgerne? Jo, men der skete desværre det, viste sig senere, at meget blev gemt væk forsætligt, og en masse informationer var direkte forkerte og løgnagtige. For eksempel, så det er jo svært at gå efter, når man går derind, og så i og for sig både intern og ekstern revision har ulig mund.
fordi det ved, det hele er en møgbutik, så er det lidt svært. Banken var jo for eksempel meget eksponeret imod boligsektoren. Vidste du ikke det? Den var jo risikabelt. Det vidste man allerede på det tidspunkt. Jo, men der fik man det. Eksempelvis forklaret, at det hele var puttet ind i en silo. Banken havde transport i alle indtægter, og det løb rundt. Vi kunne bare vente på, at der kom balance i tingene, og så var det på plads. Man glemte bare at fortælle de 20-30 største spillemænd, der var kunder i den bank. De fik altså 30 millioner kroner om måneden i lommepenge til sammen. Og det vil sige, at det var hele bankens basisindtjening i virkeligheden. Det har jeg aldrig fået at vide, før banken lukkede. Men for simpelthen at holde deres andre betalinger intakt, så de kunne leve videre med deres pæne stutterier og hvad fanden de ellers havde af ligegyldige ting. Carsten Ræ, hvad betyder det for dig og Finanstilsynet? Det var jo sådan set Finanstilsynet, der havde været inde og fastsætte, hvor mange penge Amagerbanken havde brug for at hente ud i markedet. De var jo ikke rigtig godt kørende på det tidspunkt. Ikke? Må det ikke, det var Finansiel Stabilitet, der ligesom udstak normerne for, hvorledes det der skulle gøres. Men hvad betød det for dig, at det var myndighederne, der var ude at sige, hvad bankerne havde brug for? I allerførste omgang eller senere. Altså det, absolut var det et chok for mig at konstatere, ganske få måneder efter de små 500 millioner var lagt, så får man at vide, at der skal bruges, og jeg ved, hvad der er baggrunden for historien, tror jeg. Det hedder så, at banken, jeg tror det var Bankpakke 3, skulle have en garanti på 7 milliarder, troede de selv. Og så tror jeg, at det var Kruse Petersen, der overrakte den beskeden, at de måtte nok hellere bede om 13. Og det, der sandsynligvis var sket, det var, at når der træder en ny mand ind, som jeg, med så stor en ejerpost, så er der tale om noget, der hedder Change of Controls. Og det vil så sige, at de mennesker, der har fundet banken, altså ned i Tyskland, og hvor man ellers hentede pengene fra et ordentligt land, de sagde lige pludselig, at vi vil godt have vores penge tilbage. Vi vil lige se, om det der virker. Og det var det, Stabilitet udmærket godt vidste ville ske, og det burde man fra bestyrelsens side, den gamle i Amagerbanken, har oplyst om, når der kom spredmand ind som mig, og der kom til at eje så meget, så var der faktisk ikke noget, der galt. Du har ry for at være en, hvis jeg må bruge det ud, så en god taber, for du har også haft andre risikovillige penge ud, som også er faldet i vandet. Ja. Fordi du er drevet af interesse. Føler du dig, det lyder som et ledende spørgsmål, det er faktisk ikke ment sådan. Er der nogen, der har været, skal vi sige, skarpere i kødet, mere kyniske, om du vil, der har udnyttet din, skal vi sige, ideelle fordring her? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jeg har gjort det frivilligt, og mine nærmeste rådgiver, de sagde, hold dig langt væk fra de der mennesker. Ja, det gjorde de. Ja, det gjorde de. Så det var ren idealisme, og så stødte de dig, eller sagde de, at der er en risiko for det med det her, Carsten Ræ? Jamen, de sagde, at det var hamrende farligt. Men sagde banken noget? Hvad for en bank? Amagerbanken. Nej, de synes da alt så fantastisk ud. De sagde, at det skulle de nok klare. Men der gik jo kun 2 måneder, så hed det sig, så skulle der bruges 750 millioner til. Og derfor anden emission, ikke? Ja. Men hvordan er det så for dig at sidde og se det klip, vi lige viste? Det var et chok for mig. Så kom jeg til lige ind og finde ud af, i juni måned, der havde man så slås med dem. Og det gjorde man meget, det fordækte. Man måtte ikke vide, hvad der var kommet fra til Finanstilsyn eller Stabilitet, hvor nu kom fra. Og det måtte man ikke rigtig vide. Til sidst kom det så frem, at det var beløbet, og det havde man bare skabt sig, så må I skulle forhandle det ned, I må ikke være rigtig kloge. Og så, hvor beskeden så var, så tage selv ind og tale med folken ind i Stabilitet, hvilket jeg gjorde. Det var sådan en ret interessant oplevelse. Men det, der så også kom for dagen, det samme møde i juni ude hos NE, hvor hans kontor, det var, at man havde altså lige lavet de samme spillemænd, der, om jeg så må sige, var overtaget til hele bankens situation. De havde altså fået lov at køre et valutalån ved siden af, som gav banken et tab på 500 millioner, fordi det havde man så siddet og sovet i timen, og formanden undskyldt, som han havde, hvad fanden var der, han havde haft noget truende eller blindtarmsbetændelse, men det havde stået på i lang tid. Man har simpelthen lavet de der spillemænd spille for bankens penge, uden at, det kan de aldrig komme til at tjene, de kunne bedre deres situation, hvis det gik galt, så var det aktionærerne, der kom til at betale. Det er jo simpelthen så langt fra reglerne, som det kan være. Nu er det så gået de år, Carsten Ræ, ja. Og du nævner så formanden lige det, du sagde lige før, at der var også en direktør. Hvordan vil du karakterisere din relation til de mennesker i dag? Det synes jeg simpelthen er nogle, ja det har jeg brugt om andre, men skidespræller. Nogle kedelige mennesker og nogle løgnere og bedragere, det er de i virkeligheden, fordi jeg har løjet om så mange ting. Det var en umulig bunke. Forestil jer, jeg havde først et menneske i bestyrelsen. Så havde jeg 2 mennesker, efter vi fik sat Finansiel Stabilitet
hold ind, så at sige, i den nye konstruktion. Ikke? Der var ingen, der kunne finde hoved og hale på det hele, når de sagde, at de der aftaler og kontrakter, de er, ja, hvor er de hen? Ja, de er til tinglysning. Gud, hvor de ej, de var gennem en skuffe. De tålte ikke dagens lys. En masse af den slags ting var der galt med. Carsten Ræk, hvad tænker du så, når vi viser sådan et klip, som vi lige gjorde lige før? Jeg har jo ikke set, hvad I viste. Jo, du var herinde, men jeg tror, det er Hering, der siger, at nu er banken, Hering, så de er nået. Også. Den gamle formand for... Ej, det er et klip, vi har fundet frem fra, tilbage fra 11. Men den dag, hvor at du får at vide, at nu er aktierne ikke nogen penge værd længere, hvad tænkte du der? Ja, det var selvfølgelig ikke så rart. Det fik jeg faktisk ikke at vide, for jeg var i, det lyder morsomt, men jeg var i Frankfurt med Kurt Thorsen, og det er jo altid muntret, og så blev jeg ringet op, ligesom maskinen skulle lette. Og det er min revir, det er min 100 år gammel rådgiver, han har sagt, og min, som var en del af bestyrelsen, og så Tine Aargaard, der var nummer to. Det er min direktør i dag. Og så siger de, at vi har været inde til det her møde, og det er altså ikke så godt, Carsten. Vi kommer i morgen og drikker kaffe hos dig klokken 9, så vidste jeg sgu godt, hvad klokken havde slået. Så er der smuttet 750 millioner kroner til sidst, Carsten Ræ. Nej, det er 760. Ja, men over 700. Ja, nærmere 8. Ja, nærmere 8, ja. Du har så i dag set nogle kloge mennesker fremlægge en rapport, Rangvid rapport. Er de der kloge, ved man det? Det ved man så. Jeg kan ikke sige noget, men det er i hvert fald gjort. om hvad der var op og ned, hvad der har været op og ned i finanskrisen, hvad vi eventuelt kan gøre fremover. De peger så blandt andet på mere kontrol med bankerne. De peger på, at man skal minimere risikoen. Nope. Der skal simpelthen være færre incitamenter til at lave hurtige penge. Tror du på den? Nej, men det, der var helt galt i den gamle konstruktion, Kruse Petersen gled jo fint forbi, men det kan jeg sgu da godt svare på. Det, der er galt i bankvæsenet, det er, at man præstationslønner direktører, man giver dem optioner på aktier, og hvis de lige så folk opfører sig lige så forbryderisk, som Valentin Hansen gjorde nede i Roskilde, og det har sgu sikkert været samme skuffe ude i Amagerbanken, jamen så driver de jo folk til at tage en masse lån, og hvis du så oven i købet krydrer det med at sige, at du skal altså også købe nogle aktier, så bliver der jo simpelthen et skub på køb af aktier, og det er jo forklaringen på, en aktie fra måske at koste omkring 100 kroner endte op i 600 ude i Amagerbanken. Det er jo skide sjovt, hvis man er direktør og har fået lov at købe nogle aktier til specielt billig pris, så er det lige pludselig 6 gange mere værd. Så det driver værket, og det er årsag til alt svindel. Så dem, der siger, at det her det er ikke kun systemisk. Det her det er også menneskeligt. Det handler om moral og grådighed og den slags ting. En direktør skal bare passe sit job. Så kan han få en eller anden del af overskuddet, eller sådan. Han skal fandme ikke have aktier, så han kan lokke alle mulige kunder ind på den galej. Det er jo det, der er sket. Tak, Carsten Ræk, fordi du vil komme ind og være med. Ud over en masse flere ting, for der er meget mere i det her, end I ved. Jamen, så kommer du bare en anden dag. Ja, ikke? Jo, du er velkommen. Henrik Sass Larsen, erhvervs- og vækstministeren, er positiv over for Rangvid-rapportens konklusioner. Alt i alt synes jeg, det ser meget fornuftigt ud, de anbefalinger, man kommer med. Og det ligger jo i fin forlængelse af det arbejde, som regeringen har i gang sat. Og i forhold til de ting, som allerede er vedtaget, så jeg mener, vi er på rette spor i forhold til regeringen eller til rapportens anbefalinger. Og en af de vigtigste, det er jo, at man rent faktisk siger, for at undgå yderligere boligbobler, man skal jo ind og kigge på ejendomsværdibeskatningen, at den skal kunne øges i fremtiden for at undgå boligbobler. Men der har dine embedsmænd sat et lille forbehold dernede. Betyder det, at den ikke har politisk fuld føde overhovedet, den idé? Ja, altså, vi kommer ikke til at ændre i forhold til ejendomsværdibeskatningen. Så det vil vi ikke. Den anbefaling vil vi ikke tage til os. Et af medlemmerne i Rangvid-udvalget, professor ved CBS, Finn Østrup, er ikke tilfreds med alle rapportens anbefalinger. Han mener, at der fremover skal skarpere metoder til. Jeg mener, at de anbefalinger, der ligger i udvalget, de er alt for lempelige. Altså, der er jo meget lidt i virkeligheden i de anbefalinger, som udvalgets flertal og som udvalget som helhed er enige om, blandt andet at bestyrelsesmedlemmer skal gennemgå et kursusforløb. Det er jo ikke det, der standser en ny finanskrise. Så det, jeg mener, det er, at vi kommer ikke udenom at sørge for et virkelig effektivt realkreditsystem, så vi har noget at falde tilbage på. Og vi kommer heller ikke udenom at diskutere en opsplitning af de store finansielle koncerner i Danmark.
Bankerne siger jo selv, at det kommer til at koste på både vækst og arbejdspladser med skrappere krav. Hvor meget er du parat til, at vi skal betale for at få helt sikre banker? Jamen altså, jeg mener, at hvis man forhøjer kapitalkravene, det kan godt medføre øgede omkostninger for bankerne. Altså, jeg mener faktisk, at det er byrdefuldt for bankerne med højere kapitalkrav. Og derfor så vil de nok have sværere ved at klare sig i den internationale konkurrence. Men man kunne nøjes med lavere kapitalkrav, hvis der i stedet skete en opsplitning af de store finansielle koncerner. Altså der er ligesom to spor, man kan gå. Man kan enten gå det spor, der hedder at forhøje kapitalkravene. Det mener jeg i virkeligheden er byrdefuldt for bankerne, og vil derved også medføre, at det bliver dyrere at være bankkunde i fremtiden. Og det andet spor, man kan gå, det er at opsplitte nogle af de store banker. Rangvidudvalget har i sin rapport også, måske som en kraftig illustration, valgt at pege på 17 unavngivne mennesker og deres andel i finanskrisen. Det drejer sig om 17 personer, og det må vi formode, især inde for byggesektoren. De 17 havde til sammen 1.700 selskaber, og de lånte af bankerne 21 milliarder kroner, især i små og mellemstore banker. Af dem tabte de 16 milliarder. Ja, og så kan jeg sige velkommen til dig, Jørgen Astrup Hansen. I dit virke, der har du jo blandt andet ryddet op i en af de her banker, nemlig EBH Bank for Finansiel Stabilitet. Og vil du ikke læg ud med at beskrive, hvad var det, du mødte i EBH Bankens bøger, da du begyndte sådan at få åbnet op i dem? Ja, det var i hvert fald en blandet landhandel, vil jeg nok sige. Det var jo en mellemstor bank, og jeg tror, når man rangordnede engagementerne efter størrelsesorden, så skulle man ned omkring nummer 50, før man fandt det traditionelt erhvervsfinansiering. Det andet, det var projektfinansiering og ejendomsfinansiering. Det var uden sovens spekulanter, som var kommet til Fjerritslev. Banken havde jo haft en kunstig vækst, hvor man var gået hjemmefra og har fundet nogle af disse kunder. Så de første 50, de største 50, ja, i det lag. I den, ja, det var simpelthen utraditionelle bankudlån til spekulative ting, kan man sige det? Det var det, jeg kaldte pantelån. Man har givet lån mod sikkerhed i nogle ejendomme, som viser sig at være temmelig usikre. Men der var ikke nogen egentlig driftsfinansiering. Der var ikke nogen likviditet forbundet med det. Det var en tro på, at værdierne kunne bevares, eller måske endda vokse. Det var pantesikkerhed og ikke andet. Hvad tror du har fået en mellemstor bank som EBH Bank til at kaste sig ud i den forretning? Jamen, jeg tror, man kan se hos disse banker, der EBH Bank er jo ikke alene. Det var et fælles ønske om at vokse. Og vokse, det gør man bedst i ejendomsmarkedet. Navnet, hvis man selv kan sætte prisen på ejendommene. Man kan jo køre dem igennem de her karuseller, og så får man en stadig stigende låneværdier. Disse banker havde jo en vækst, som lå på det dobbelte af sektoren. Sektoren lå fra 5-7 på omkring 25%, som er overordentlig meget. Det er en meget høj vækst sammenholdt med realøkonomien. Men i disse banker lå den på det dobbelte, og det kan jo ikke lade sig gøre på naturlig vis. Økonomien vokser ikke stærkere i Fjerritslev, end den gør i Køge og i Sorø. Men det gør man altså ved, at man indsætter nogle værdier på nogle ejendomme, og det gør man via sådan et kompliceret spil, hvor man har en ejendomskarusel, der kører rundt og frembringer stedse større ejendomsværdier. Og så man belåner, man belåner altså i virkeligheden nogle værdier, som risikerer at falde endda, vil de så også gjorde. Men den mand, der så får pengene i banken, ja, han får jo nogle fysiske penge i banken, han får jo kreditten. Den skal banken jo hente et andet sted. Er det sådan, går man så til udlandet og henter kortfristede lån der, eller hvordan sørger banken selv for at holde sin likviditet kørende? Jamen, de gjorde det, du siger. Nå. De lånte dem i udlandet. Vi havde jo ekstremt store indlånsunderskud, ikke mindst i de mellemstore banker. Jeg tror, man havde omkring 3 gange så store udlån, som man havde indlånt op i EBH Bank. Det var jo voldsomt. Vi har været inde på det før i denne time her, Hvis vi alle dødelige bagefter skal se tilbage på den finanskrise, der i nogen grad er her stadigvæk, skal vi så tilskrive det systemiske ting, subprime-indvirkning på vores kapitalstruktur eller sådan noget, eller skal vi sige, at man kan lave alt det subprime, man vil. Hvis folk ellers er ordentlige, så sker det ikke. Er det først og fremmest et spørgsmål om anstændighed og adfærd?
Altså, jeg tror, som også Rangvidudvalget siger, at der var mange om ansvaret, der er mange om skylden. Men når vi taler om disse mellemstore banker, som havde meget til fælles, så synes jeg, man må sige, at det var et tendens, og det er, hvad jeg vil kalde et moralsk forfald. Når man ser i bagspejlet, hvad der rent faktisk foregik, man kan jo bare læse advokatundersøgelser, når man ved, hvilke folk de legede med, flere af dem er jo fængsel, og andre er på vej, så må man sige, at det var en adfærd, som ikke hører hjemme i en bank, hvor man omgås betroede midler. Jeg synes, man kan tale om et moralsk forfald. Og så vil jeg nemlig godt vende tilbage til den grafik, som Jens lige læste op for et øjeblik siden, om de her 17 finansryttere, har jeg kaldt dem hele dagen, som formåede at sidde med 1.700 virksomheder og låne 21 milliarder kroner i primært små og mellemstore danske virksomheder. Hvordan kan det lade sig gøre? Ja, det er et godt spørgsmål. En af forklaringen er jo, at vi har ikke et kreditregister i Danmark. Det har man i visse andre lande, hvor tilsynet fører et register over meget store kunder, og så deler man informationerne med sine banker. Det har vi ikke i Danmark. Jeg tror, vi har fået registret, men tilsynet må ikke delagtiggøre andre banker i det. Og man kan jo godt synes, når man ser det bagefter, at hensynet til lykkeriderne, som du vil kalde dem, var større end hensyn til samfundet. Man beskyttede disse store låntagere mod, at naboen kunne få indsigt i, hvad de lavede i den anden bank. Man får jo, når man har meget, meget store banker og forholdsvis små banker, så får man delekunder, hvor kunden er kunder ikke et sted, men mange steder. Og så begår man en brud mod et af de væsentligste regler i god bankvæsen, det er know your customer. De kendte jo ikke deres kunder. De forlod sig på nogle svigefulde sikkerheder i nogle ejendomme på Sjælland. De anede jo dog, hvor Sjælland var henne jo. Altså, men man kendte ikke kunden. Man vidste ikke, hvad hans forretning var. Og nu er vi løbet tør for tid, men tusind tak, fordi du kom her, Jørgen Astrup Hansen. Ja, og Jørgen Astrup Hansen her, altså om noget af det, der prægede de mellemstore banker, for eksempel ABH. En af de store banker, der er blevet stærkt kritiseret i dagens Rangvid-rapport, er den største danske bank. Bankens økonomidirektør Henrik Ramlau Hansen siger i en skriftlig kommentar, at banken er ganske enig med udvalget i, at baggrunden for den finansielle krise skyldes en kombination af mange faktorer. Vi er også enige i udvalgets konklusion om, at bankerne skal være stærkere og mere solide, og vi deltager gerne konstruktivt i videre drøftelser af anbefalingerne i regi af Finansrådet, altså deres fagforeninger, om jeg så må sige, bankernes sammenslutning. Danske Bank har brugt de seneste år til at styrke vores kapital og forbedre vores likviditet, og arbejde med at blive en stærkere, bedre og mere solid bank er en grundpille i den strategi, vi er i gang med at føre ud i livet. Så vidt Danske Bank. Der er en anden stor bank herhjemme, mindst en meget mere en af de store, nemlig Nordea, som kom noget nemmere igennem krisen, end Danske Bank gjorde. Vi, der var i den bank, jeg stammer fra, lidt tilbageholdende, vi blev kritiseret. Når jeg sad her for et år tilbage, så ville din kollega have spurgt mig, hvorfor vokser I så lidt? Og så skulle jeg forklare, at vi kun voksede 15-16%, hvor de bedste voksede 25-30%. Det var en meget speciel tidshånd i midtenålerne, som mange af os næsten har glemt. Og jeg synes på udmærket måde, at det også beskrives i rapporten. Samtidig kom du så til at sidde i Finansrådet, mens I skulle sidde og udvikle bankpakkerne, der skulle redde alle dem af dine kolleger, som havde levet over evne. Hvordan var det? Det var faktisk et svært dilemma. Altså, i Nordea havde vi en meget, meget god periode fra Lehman og frem til bankpakke 1, fordi vi blev set som et sikkert sted, og det vil sige, at vi så øget indlån. Og samtidig sad jeg som formand for Finansrådet og skulle se på en sektor, der blødte mere og mere. Vi fik jo indlån. Jeg kunne godt gætte, at de måtte komme et sted fra. Så det var et svært dilemma. Men altså, man må arbejde ud fra den kasket, man har på. Og i Finansrådets regi, der var der at sikre, at den finansielle sektor i Danmark ikke brød sammen, og det var den berømte beslutning, jeg blev trukket om bankpakke 1, som jeg har ikke hørt, at nogen er kommet med bedre forslag, end det, der blev lavet den weekend. Jeg er selv overbevist om, at det var det rigtige, vi gjorde for sektoren, for Danmark, og at jeg så fik skin i Nordea for, hvorfor man skulle lave sådan en ordning, det tror jeg også er bredt accepteret, at man kunne godt se, at det var nødvendigt. Og velkommen, Jesper Berg. Tak. Du var jo afdelingschef i Nationalbanken indtil 2010, så det vil sige, at du sad i Nationalbanken, da finanskrisen for alvor begyndte at rulle ind over landet. Du har også siddet i ECB, den europæiske centralbank og den internationale valutafond, så du kender også til alle de udenlandske internationale forhold. Men nu hører vi jo lige Peter Schütze sidde her og fortælle om, hvordan det var at være forsigtig bankmand op gennem nullerne. Var det ikke i virkeligheden folk som ham, som så lyset?
Jo, det var det. Der var forbløffende få af dem, når man kigger tilbage, både i min egen stand som økonom, blandt centralbanker og blandt finansielle institutioner. Det kan man selvfølgelig ærge sig over, og så kan man begynde at tænke over, hvorfor det. Og hvis jeg skulle prøve at tænke over det, så tror jeg, at der generelt er det her fænomen med, at, som rapporten også beskriver, det er jo en fremragende rapport, at folk bliver overoptimistiske, og så samtidig som økonomer vil vi rigtig gerne prøve at forklare det, der sker. Ikke? Og det der med at sige, jamen det, der sker, er ikke holdbart, det er ikke sådan et succeskriterie for økonomer. For økonomer er et succeskriterie at prøve at forklare, hvorfor det sker, ikke ejendomsskatter og ekspansiv finanspolitik og alle mulige andre ting, nye lån osv. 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 Så vi kan sagtens forklare det. Og så bagefter opdager vi, at det i virkeligheden var uforklaret, og budskabet skulle have været, at det var det. Og når jeg spørger dig sådan, så er det fordi, du sad jo som afdelingschef i Nationalbanken, ja, og kunne godt se det med overophedning, men hvorfor kunne du som afdelingschef i Nationalbanken ikke se, at den stod helt galt til den finansielle sektor? Jeg tror, altså nu skal jeg ikke udtale mig på Nationalbankens vegne, det kan jeg ikke. Spørg også til dine egne. Men hvis du tænker på mig selv og dem, som jeg omgik, som mere generelt økonomstanden, så tror jeg altså, at vi skal tilbage til det der med, at succeskriteriet er at forklare en udvikling. Og først bagefter, når du kan se, at udviklingen er uholdbar, så kommer du ind på, at jamen vent lige lidt, at vi skulle ikke have prøvet at forklare den, vi skulle have råbt op. Har det også noget at gøre med, at I ikke har sådan nogen direkte bånd til virkeligheden? Jeg tænker på, at på det tidspunkt sad der jo rigtig mange mennesker rundt omkring i det her land, som ikke ville have haft råd til at købe det hus, de selv boede i, hvis de skulle gøre det på den dag. Ja, men sådan har virkeligheden jo været mange gange. Ikke? Og igen kan den forklares af, at dem, der sad i en bolig, havde noget egenkapital, du kunne komme ud med at købe en dyre bolig osv. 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 Men det er da rigtigt, at jeg tror, at der er en læresætning for økonomstanden som helhed, at det der med at finde ud af, hvad der foregår ude på jorden, og ikke bare sidde og kigge på tallene, det er ganske væsentligt. Men vi, der ikke har indsigt i sådan noget, kan jo retrospektivt måske ikke forstå, hvorfor Nationalbanken i sommeren 2008 mener, at bankerne er robuste. Ja, det kan jeg godt forstå, og jeg tror da også, at både Lars og min gamle kollega Hugo Frey har været ude at sige, at vi tog fejl, vi så det, og det vil jeg så overlade til dem, ikke? Men at udtale sig på bankens vegne, ikke? Men det er jo rigtigt, det kan man jo ikke komme udenom. Jesper Berg, nu vil jeg godt høre dig om, fordi vi ser jo krise på krise, og nu ved jeg godt, nu bliver det sådan med de lange briller, men der var jo krisen i 30'erne, der har været krise i 80'erne, der var også krise i starten af 90'erne, og så var der en lille IT-boble i starten af 0'erne. Hvordan kan det være, at vi ikke bliver klogere? For det er jo de samme signaler, det er jo overudlån, det er boligbobler hver gang. Det kan man også ærge sig over, ikke? Og man kan sige, kan vi ikke håbe på, at næste gang bliver vi det. Jeg tror, at man vil være naiv, hvis man tror, at det her, nu har vi lært det en gang for alle, ikke? Fordi så ville vi jo ikke have set de her mange forløb. Og der er altid den der tilbøjelighed til at tro på, at jamen, det her er en ny verden, vi lever i, ikke? Og så skal vi også huske, jeg tror, at der er en amerikansk økonom, der hedder Alan Messler, der på et tidspunkt har sagt, at kapitalisme uden at ting går galt, det er som religion uden synd. Ikke? Altså, det hele systemet bygger lidt på, at vi skal jo prøve nogle ting. Vi skal prøve at skubbe verden fremad. Og indimellem, så får vi den altså skubbet for langt ud på den der pind, ikke? Og så går det galt. Ikke? Tak skal du have, Jesper Berg, fordi tak. Du kom her. Jeg ved ikke, om jeg skal være glad eller det modsatte, fordi jeg skal få det nærmest til at lyde, som om det er uundgåeligt, og det vil komme en gang til. Det kan jeg love dig. Ja, på dagen, hvor Rangvidudvalget er kommet med sin analyse af den danske finanskrise, et stykke nutidshistorie i virkeligheden, der er vi på News gennem hele dagen valgt at dykke ned i netop den udredning. Og dette var således en særudgave af 17 Finans ved Mette Simonsen og jeg selv. Vores kollega Anna Silverbrandt fører faklen videre lige om lidt.